Hallo, businessman. Marketingsman, hvordan går det? Skidt, man. Det går til. Jeg har problemer med min boss, man. Jeg har fået ny job, sagt op. Men bossman siger han kort og godt vil bortvise mig. Ikke give mig min løn, man. Han nedlægger fodforbud mod, at jeg driver konkurrerende virksomheder. Er du med? Jeg er på røv og albuer, businessman. Kan du hjælpe mig? Ja, der kan man sige, der er problemer med bossman. Gud så. Han er så kæp på, at han skulle have los, mand. Det kan han få. Det han lukker ud, holder ikke i retten. Nå, siger du det? Så sammen skal vi nok få ham ned med nakken. Mere af det. Der er ingen problemer. Bare du kommer til mig, så knalder vi tossen. Der kalder sig bossen. I businessman, så kan bossman godt pakke. Ja, han kan. Bare sig jeg takker til business, der nakker. Det er det, der skal til. Det er gratis jurister. Det er det, der skal til. Hey, kom ud af busk, man. For gratis juridisk rådgivning i business Danmark. Ring lige nu på 80 600 900.